Det er og har altid været at lege så meget som muligt, og jeg elsker at opdage nye ting, og opleve nye ting, og komme ud i verden, og så er jeg også kommet til det stadie, nu er jeg jo, som jeg har skrevet herovre, jeg plejer at sige, jeg er Rikke 4 år, jeg er Rikke 9 år, og jeg er Rikke 49 år, fordi som designer skal man også kunne sætte sig ind i brugerens sted, om man er 4 år, eller 9 år, eller 49. Og det, der så er kommet lidt med alderen, det er jo det her med at skabe værdi og gøre en forskel.